Men jeg synes, det er rigtig fint, at vi kommer over og viser vores støtte og solidaritet til NATO. Danmark er jo et lille land, og vi er en del af et større fællesskab. Så det er rigtig fedt, at vi kan komme der og vise vores flag, så at sige, med vores partnere. Jeg bliver så stolt, når jeg sender vores dygtige og veluddannede soldater afsted og ser deres glød og gnist i øjnene, og hvor stolte af, at de også er over at skulle over og løfte en så vigtig opgave. Og hvor klar de er. Det er jo også meget, meget, meget væsentligt. Så som forsvarsminister kan jeg ikke andet end at blive stolt på den dag som dag. Selvfølgelig. Det er helt sikkert. Det er en første udsendelse, så det er godt, at man kan sende... Stolt over, han har truffet valget og gerne vil afsted. Selvfølgelig er vi bekymret. Det er man jo altid, når en af ens sønner eller børn i det hele taget skal væk hjemmefra og i princippet ud i en, om ikke farlig, så måske en dristig mission, men en vigtig mission. Vi kunne nå at blive rigtig dygtige soldater, få lov til at træne i bund med ting, vi ikke måske når herhjemme på grund af arbejdstid og ferie osv. osv. Derudover så er der en masse samarbejde med vores partnere, altså primært briter, som er mere underlagt, men også esterne selv. Så jeg tror, vi kommer til at både træne førerne og de normale soldater i normal militærfaglighed. Den her mission, den handler om fred, og den handler om frihed, den handler om demokrati. Og det er noget, vi tit kommer til at tage for givet. Men vores soldater her skal afsted for at sørge for, at det også eksisterer i fremtiden, både i vores region, men jo også i Danmark. Og derfor er det så vigtigt også at sige pænt farvel til dem i dag og god tur. Herude.